Vi har om eksponentiel sammenhæng, og derfor vil jeg gerne fortælle lidt om forskriften og ligningen for en eksponentiel sammenhæng. Det er så sådan her. Den hedder y er lige med b ganget med a i x. B, den fortæller, hvor meget, y er, når x er 0. Og a, den fortæller, hvor meget y stiger, når x vokser med 1. Jeg vil gerne tale om modeller og grafiske forklaringer af A og B. Starter med at tegne et koordinatsystem, hvor det her over det er x, og det her det er y. Så når jeg tegner en graf, der ser sådan her, betyder det, at skæring i y-aksen det er b, og at den her, altså at a den er mindre end 1. Og så når jeg tegner den anden vej, så kommer det til sådan her, så er det stadig, altså skæringen i y stadig b, det vil man altid være, men at a så er større end 1, som betyder, at den her, den er tiltagende, og den her, den er aftagende. Så når vi snakker om a, det viser også, hvor stejlt grafen kommer til at blive. Så når vi går hen til modeller, så betyder det altså, at x og y får en betydning. For eksempel, at x er tiden, måske år efter år 2000, hvor y kan være befolkningstallet. Så i formlen y er lige med b gange a i x, får a og b betydning, at b betyder, at det er y, når x er 0, og a det betyder, at hvor meget y stiger med, når x vokser med 1. Jeg snakker om fortolkningen af a og b og vækstraten. A, det står for, nu har jeg ved, det er en eksponentiel sammenhæng, så står A for fremskrivningsfaktoren. Som er 1 plus r, hvor r er vækstraten. Som har noget med procent at gøre. Så for at regne ud, altså hvis nu vi for eksempel har, for at vide, at der er noget, der stiger med 5,4%, så ved vi, at de 5,4% er R, men for at regne fremskrivningsfaktoren ud, skal vi regne det her om til procent, altså vi skal dividere det med 100, så det giver 0,054, og så skal vi så sige 1 plus det, så det giver 1,054, som så er fremskrivningsfaktoren. Så A betyder, at det er, hvor meget y stiger med, når x er 1. Og den relative tilvækst, det er også, hvor meget det hele stiger med i procent, eller falder med. Og B, det står så for starttallet. Altså når B er y, når
x er 0. Okay. Jeg vil gerne vise, hvordan man laver en eksponentiel regression. Og der gør jeg en spejl. Så finder jeg de 2 fag. Så laver jeg et regneark. Og sådan et rum til et diagram. Så sætter jeg x-værdi ind. Og en y-værdi. Og nu er det bare et eksempel, så sætter jeg bare en fuldstændig ligegyldig tal ind. Ja. Går jeg herned. Så vil jeg godt have, at det skal være en x-værdi. Og det skal jo så være y. Går jeg lige undersøge data. Går jeg ned i regression. Men jeg godt vil have, at det skal være en eksponentiel regression, så trykker jeg vis eksponentiel. Og så har jeg så her. Og så her, der kan vi se, som jeg forklarede tidligere, forskriften for en eksponentiel regression. Og det her hedder så y er lige med